Hej og velkommen til Uhyre derude. Vi skal ud og møde en sådan uhyre, det er derude et eller andet sted. Ja, nu skal vi så ud og kigge efter det. Men først skal de have et beskyttelsesting, så nu tager jeg din pind. Her og så mit våben. Ja, nu går vi så ud og udspionere det. Ja, altså, det sted vi er jo i junglen. En meget huslig jungle. Og ja, vores kameramand synes, det er sjovt at være i en jungle, hvor der er toilet og sådan lidt. Og et spejl lige der. Ja, og som I kan se, så er der også badeværelse, som vi er på lige nu. Ja, lad være med at filme lige det. De skal ikke se mit spejlbillede, de skal se mig. Og så går vi, nu tiger alle publikum stille. Nu går lige over og kigger. Det er uhyret. Det kalder en Sanders. Han er ikke farlig. Jeg kan sætte hængning, det kan dræbe en. Jeg kunne sætte på. Jeg er ikke bange for ham. Nej, den blinker. Den har ulykke. Bare roligt, jeg er ikke bange for det. Der skreg, det var ikke mig, det var en abe. Det var en bedre abekat, der sidder derude. Jeg kom til at ramme den med min håndgranat. Nu går vi til at få igen. Nej, hvis unge dukkede op, det kaldes en snehvide. Den er også farlig. Den går rigtig tæt på. Og jeg er ikke bange for at have væk. Jeg er ikke bange. Og det var simpelthen en kameramand, der skreg. Nej. Det var ikke ham. Det var jo ikke ham. Han står lige der. Jeg kom derindfra. Kan jeg vide, hvad vi udforsker det lige. Nej. Det var den således sprinter. Nej. Jeg kommer. Hallo. Han kan godt lide mig. Jeg tror, jeg vil kalde ham Woofer. Nej. Tá feio.